Og når du så skal frem, så skal du faktisk gå med frem helt der, så du bøjer din hofte, og så strækker du, begynder du at strække din knæ, og så kommer du op. Skal du mærke, hvor du er? Og lige samme og samme. Det er en kæmpe variation af udfordringer. Det vil sige, at den kan rumme mange forskellige mennesker, som har mange forskellige forudsætninger for at være her. Det er jo egentlig helt absurd, at kan vi sige, at langt hovedparten af skovbrugets omsætning, den kommer fra kævler og fra jagt og fra juletræer, når langt den største værdiproduktion, der jo reelt er i skoven, det er jo faktisk folks oplevelser i skoven. Det er kun til at lave sådan en sport. Det er sådan for. Er det der honning? Det er honning, ja. Det er først fra i år. Det gule sådan det. Der er arrangementer hver måned med natur. Er det det? Ja, det er det. Selvom at du kan se, hvordan de reagerer på det her, send en sms til dem, så får jeg en koordinat tilbage med et kort på. Så der er nogle meget, altså sådan lidt små historier i. Det er nok vildt. Kan du se? Kan du se? Ja, det er ikke din bedste. I dag er det jo dejligt vejr, og selvom det regner, så synes jeg altid, stort set altid, at vi har en god dag herude, og at vi får nogle gode oplevelser. Ha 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 ha!